Hej, og vi skal lave en video med Bean Boozled. Og vi kan desværre ikke tage nogen med rådne æg eller stingdødsspray, for dem har vi ikke nogen af. Så vi vil gerne begynde herfra. Vi starter med en blå. Hvor klam. Det kan enten smage af sandpasta eller blåbær. Og det er sgu ikke så nemt. Min er tandpasta, Tandpasta. Tandpasta, vi alle tre fik tandpasta. Jeg kan ikke sluge den. Den var meget ret godt. Ja, den er godt. Nå, den er enten stingende sokker eller tutti frutti. Nej, vi spiser den ikke nu, vi skal lige synge den anden. Fuck. Og vi ser den klam ud. 3, 2, 1. Yes, Tutti frutti. Fuck, Ja. fuck it. Jeg har overbevist om, det er det tutti frutti. Det var ikke tutti frutti. Jeg fik stingende sokker. Den ligger der. Smag engang salt. Okay. Ej, jeg fik Okay, stingende sokker. den næste, det er hundemad. Eller chokoladepudding. Chokoladepudding, kom nu. Chokoladepudding. Chokoladepudding! Fuck, jeg er heldig. Det er noget vand, inden vi tager den næste. Chokoladepudding. Alle hundemad smager klamt. Det ved jeg. Jeg har fået nogle af børn. Så er det den her. Har vi ikke. Fuck, den ser Som klam ud. enten kan være bussemand eller saftig pære. Nej, jeg skal sgu ikke have den der. Jeg har smagt en busmand før, den smager helt klamt. Det Okay. bliver jo til det. 3, 2, 1. Nej, jeg skal sgu ikke smage den. Kom så, Mads. 3, 2, 1. Ej, jeg tør ikke. Saftig pære! Jeg havde ellers håbet på, at jeg fik bussemad, for jeg har aldrig nogensinde prøvet at smage bussemad. Prøv på fanden. Hvor klamt. Fuck, man. Det smager af den. Åh nej, muggen, ost eller karamel. Nej, er det her muggenost? Ja, eller karamel. Jeg skal ikke have den. Okay. 3, Jeg kaster den ud i skoven. 2, 1. Ad. Jeg skal brække mig.